var rigtig glade og meget taknemmelige for, at I kom forbi vores stand i Bella Center. Det siger jeg tusind tak for. Der var en del mennesker, som kaldte og ringede til mig og sagde, at jeg har set dig i fjernsynet og i Skjolds Kanal. Så det kunne I godt bruge, og ja, det var super, super godt.